du med mig i Brugsen? Det er på tid, vi får købt ind. For vi mangler både grever, mel og et pølseskin. Du kan bære posen hjem. Skynd dig lidt, den nærmer sig 5. Vi skal nu have få solgt en kasse med tomme sodavandsflasker fra rørkærvand. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Bum bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Bum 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 bum. Bum bum. Bum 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 bum. Bum bum. Bum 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 bum. Bum bum. Er der nok? Var det? Er der mere? Er der en fortsættelse? Kører kameraet? Er der billede? Er der hul? Så er det vågen og blok klar til at begynde dit Unitechno-show, men vi vil ikke synge, for vi cutter svinet op 1 time og 3/4. Vi hader kvark, men spiser Smarties. Vi smører ikke tisi på vores brød, nej, for vi er tynde. Selvom vi ikke kan synge, prøver vi nu med en jingle. Hey, så tjek vores single. Station 10, station 10, kom over, station 10, den er 9:15. Hey, station 10, station 10, station 10, den er 9:15. Hey, station 10, station 10, station 10, den er 9:15. Hey, station 10, station 10, station 10, er du råden indeni? Trick, det er et undergrunds-techno-program med Detroit Techno og hvad der ellers ligger tæt op af, som kører på den lokale radiostation, som hedder Station 10, hver tirsdag 21:15 til 23. Tweak, det er et program, som skal køre på en lille uafhængig radiostation, fordi de store kommercielle radiostationer er interesseret i det, der sælger, og det musik, vi spiller i Tweak, der er det kun de helt store undergrundsnavne, som måske kan komme op og sælge 50.000 singler, og det er jo reelt ingenting på verdensplan. Ja, som sagt, så er det den store Detroit-scene, som vi fokuserer allermest på, men vi vil også gerne have nogle andre elementer ind, som housemusikken ind. Den mere hårdslående house, vil vi sige, altså ikke den poppede ende af house-genren, men den mere hårde genre, som jo netop er disco-genren og hardhouse-scenen, ikke også? Altså, det er ligesom den, der skal bidrage til, at lytterne ligesom får en større forståelse musikmæssigt for de her forskellige genrer, så vi ligesom kan få noget mere ind end bare Detroiten, som selvfølgelig er kæmpe stor i øjeblikket, og som vi stadigvæk elsker så meget højt, men at vi hele tiden stadigvæk får nogle nye genrer ind, som vil gøre sig i fremtiden. Undergrundstechno, det er noget musik, som man ikke umiddelbart støder på. Det er noget musik, man skal lede efter. Samtidig så er det også noget musik, som er svært at lytte til. Man går ikke direkte over at høre Detroit Techno, eller hvad der nu ellers kunne være undergrund. Man skal ligesom have bevæget sig over til det. Det er meget få personer, jeg kender, som har startet med at høre Detroit Techno. De er tit gået over de lidt mere poppede former af techno. Inden for techno er der i dag, kan man næsten dele op i 4 genrer. Der er den meget poppede, som jeg overhovedet ikke vil beskæftige mig med, som egentlig ikke ligger fjern fra techno, men hvor ideen ligger fjern fra. Så er der Goa Techno, som var en musikstil, som
blomstrede meget fra 92 til 94, og nu har det så bevæget sig i en retning, som jeg ikke helt kan følge. Og så er der housemusikken, som er en meget amerikansk stil, og på sin vis også meget poppet, men hvor der er lidt mere livsglæde over det, samtidig med at der er en eller anden form for undergrundslyd og glæde til musikken. Altså musik, som ikke bare er lavet af det hensyn, at det skal sælge. Så er der Detroit Techno, som er den stil, jeg står for, hvor det er meget, meget elektronisk musik, og hvor man føler en glæde for de maskiner, man arbejder med, hvor det gælder meget om at afprøve nogle grænser i technoen, og selvfølgelig få det til at pumpe på dansegulvet. Skal man have de fede plader, så er der blandt andet en butik, der hedder Loud i København, og så også Baden-Baden. Det er de helt store, centrale butikker, i hvert fald for os. Hvis vi lige skal have fat i noget fedt vinyl her nu, så kan man simpelthen bare tage knoglen og ringe derover og få det tilsendt. Så let er det. Hvis man hører Tweak, så får man en speciel oplevelse ud af det. Det er noget musik, som stort set ikke er til at få fat i. Man skal i specielle pladeforretninger og mange gange til udlandet for at finde de plader, vi spiller. Hvis det er en musikstil, som man føler noget for, eller på et eller andet niveau synes er godt, så får man en oplevelse med den musik, som man ikke rigtig finder andre steder, og i hvert fald ikke i Aalborg. Vi synes ligesom, at livet det måske skal være lidt mere en fest, end folk det egentlig gør det til. Altså det er, jeg synes det hele det er blevet meget sort og hvidt. Altså folk går og keder sig, og livet er for mange ret meningsløst. Altså vi forsøger ligesom at peppe nogle folk op, som lytter til vores program, og kommer tit med nogle nye udtryk og så videre, som egentlig vi har fundet ud af, at som nogle folk tager til sig og viderefører. På den måde kan man måske lave lidt, ikke trend, fordi det går vi heller ikke ind for på den måde, men lave nogle ting, som folk virkelig synes er sjove at høre på, og som de måske selv kan bruge til noget. Hvis jeg spiller til en fest, så er det meget afhængigt af, hvilket publikum der er. Hvis vi nu bare holder os til de Detroit Techno-fester, jeg spiller til, så er det meget med at pumpe en stemning op, bygge og få mere og mere gang i den, og lave nogle tricks indimellem, som folk, der forstår, at det er nogle ting, som man ikke lige går hen og laver. For eksempel er jeg begyndt at mixe med 3 pladespillere, og går meget op i at gøre min mixning bedre hele tiden. Når det er i radioen, så er det mere med at præsentere folk for nogle plader, som er nye, er interessante. Der er det ikke så meget med at bygge stemningen op. Der skal det bare helst hænge sammen. Nu har jeg sådan mixet mest i hiphoppen fra... Jeg fik min pladespiller i 1986, men det udvikler sig hele tiden, og jeg bruger mange af de forskellige ting, som jeg lærte i hiphoppen, de forskellige tricks, som jeg lærte i hiphoppen, til når jeg står ude og mixer med house- og technoplader, når jeg er ude at spille rundt omkring, og også i programmet Tweak, står vi også i. Men det er måske ikke så sjovt, fordi der kan folk ikke se, hvad det er, man står og laver, men vi ved, at vi har en hård kerne af lyttere, som forstår det her, vi står og laver, ganske glimrende. God aften og velkommen til Videokoks. Her er næsten en ganske almindelig torsdag, men det er det dog ikke. Det er anden juledag. Det er nu, vi skal hygge og glæde os sammen, så hvad er bedre end Videokoks? Og til alle jer, der har fødselsdag, tillykke med den, og især til dig, bedstefar. Men jeg må bedrøve jer alle sammen. Det er den sidste Videokoks, vi har haft i år. Så vi har taget nogle af de fedeste sange, vi har spillet igennem de her 25 gange, eller 26. Vi har haft Videokoks, og i dag skal vi tale om techno. Technomusik. Hvad fanden er technomusik? Hvad er det? Udover en computer, der har fået virus på harddisken, der kommer sær lyd ud. Lysene blinker. Så må vi hellere danse lidt. Men det er ikke nok, vel? Nej. Lad os have flere piller. Rygeheroin. Jamen lad os da komme derind og så danse til klokken. Den bliver 12 næste morgen. Hvorfor det? Jo, fordi så kan vi få frugtjuice og brunkage. Chill out rooms. Hvad er chill out room? Jamen, hvad sker der? Læg ned på puder, slap af. Det er så hårdt at danse hele natten, mand. Jeg bliver da nødt til at slappe der og få lidt væske. Gå der hjem og sov for helvede. Tag rundstykker og juice med, mand. Spis det, inden du lægger dig. Så er der frisk igen næste dag. Kan du tage på arbejde igen? Techno, man. Hallo.
Ulykken ved Nørre Halne i går endte så tragisk med 6 dræbte, og det var den mindste og mest spinkle bil. Ingen kender nemlig retningslinjerne, børn og voksne. Tragedien i Bosnien i går udsat for et voldtægtsforsøg midt på gågaden, Bispengade. Voldtægtsforsøget på energiforbruget som er Dansk Flygtningehjælp 61 kilo kokain. Væltede gulvlysestager udgør en så alvorlig fare. Tidligere i dag var vi ude og tale med mor, fordi han brugte styrthjelm. Og vi har en rettelse. Dopingmidler, løse lille statsfængsel, Og så får vi en forsmag. Og har man svært ved at finde sig selv asbest i tagplader, PLO, lev stærkt og dø ung. Lev stærkt og dø ung. Sygeplejersk løn.